Kompagni! Lige på hold! Lige på hold! Det er bare et kampfyr med bestemmelse. Lige på hold! Nu starter fucking Rex! Livkompagni giver agt. Jeg giver nu min endelige befaling for operation Tørst på Old. 1 Alpha 1. Jeg ser fjenden præsentere sig i holdværdi op til delingsværdi. Jeg ser dem trænge ind ad døren og gå op i baren. Så frem der er stemning, så ser jeg dem på floor. Bravo. Kompagniets opgave, det er at score en masse femmere eller derover. Vi er sikret af os selv i forhold til wingmans. Og CPR-truslen er lav, medmindre nogen begynder at lave ballade. Charlie, til- og afgang. Så frem at man har brug for til- og afgangsvej, så kan man stikke af på toilettet eller ud af hoveddøren og vende først tilbage, når han eller hun er væk. To. Opgave. Første deling skal rejse sig af bunden. 3, 2, 1, bund. Anden deling skal forberede sig på at tabe i bundekonkurrence mod tredje deling. Tredje deling skal rejse sig op og bunde mod anden deling. 3, 2, 1, bund. Kompagniet skal forudse at flygte fra kasernen til Old for at lave rav. Ravet skal ske med henblik på at ramme Old for sidste gang sammen. 3. Udførsel. Alpha. Samlet plan. 1. Manøvreplan. Øl i blodet. Hjernen i handskerummet. Derudad. Husk. Vores. Bravo. Enkeltplan. Vær klar til at forlægge venstre højbegrænsningen til nogle fedtede veninder, hvis hovedmålet ikke præsenterer sig inden for dit game. Logistik. 5. Signaltjeneste. Befalingsmænd vil befinde sig i området. Hvis du lægger game, så kan du eventuelt spørge dem til råds. Modtagerkontrol. Om 3, 2, 1. Livkompagni, her er tredje deling. Modtagerkontrol, skift. Modtaget, slut. Livkompagni. Fyld op i koppen. Ja. Bund. Ja.
Kompagni! Lige på